fra naturen fået en helt uvurderlig gevinst. Fyn og Jylland og Sjælland og Lolland Falster, og så ikke mindst Bornholm, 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 du min dejlige ferieø. Bornholm, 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 ved den herlige Østersø. Mit Bornholm, dine piger er så kønne, lige fra Sandvig til Nexø og Rønne. Bornholm, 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 tak for ferie og glæder, min ven. Bornholm, vi vil mødes igen. Danmark har mange smukke egne, og hvad er så min favorit? Det er lige så klippefast som den gode bornholmske granit. Bornholm.